fået nogle fantastiske oplevelser og fantastisk flot gymnastik, vi har oplevet i dag. Så tak fordi I gav brugen søndag for at underholde os andre. Den måde, vi gør det på nu, det er, at vi i alfabetisk orden nævner holdene og hvilken medalje de har fået. Og så stiller man sig op herop foran, så man kan få medaljerne. Og så har fået medaljen, løber man tilbage igen. Og alle har fået. Godt. Og vi starter med bronzevinderne. Og de første, der er blevet bronzevinder, er AKI Junior Mix. Det næste hold, der er blevet bronzevinder, er Foxy Ladies and Gentlemen. Det næste hold er Talentpiger 8 Plus fra Bellinge. Og det sidste hold er Team Elvira. Thank you.
Og lad os lige give dem en stor hånd. Så blev det tid til at finde sølvvinderne. Og det første hold, der har vundet sølv, er junior talentpiger 12 plus fra Bellinge. Næste hold er opvisningsholdet GF 81. Hvis I lige samler jer, så er der plads til resten. Hvis der er to rækker, så der er plads til alle. Det næste hold, der har vundet sølv, er opvisningsholdet Krumspring. Men ikke mindst Roskilde delingsfører. Thank you.
Og det bliver læst op i tilfældig rækkefølge. Det første hold, der er videre til finalen, er Performance Elite Team fra Bellinge. Det sidste finalehold er Performance Team Værløse. Siddende efter konkurrencen op i vores mødelokale, således at lederne eventuelt kunne komme op og få lidt inspiration, lidt konstruktiv kritik, feedback, som man kalder det med et fint dansk ord.
Og det vil de gøre, når hele konkurrencen er slut. Så lederne er velkommen til at komme op og få en snak med dommerne. Lad os lige give guldvinderne en ekstra stor hånd. Og I må gerne ned på rækkerne igen. Det kommer nu til at foregå sådan, at guldvinderne, de skal i finalen, hvor de skal konkurrere om pokalen. Rækkefølgen det bliver således, at Performance Team Værløse skal på som det første hold. Det andet hold er Performance Elite Team fra Bellinge. Det tredje hold er Anuis. Og det sidste hold på gulvet er Talenthold Greve. Så er der udmarsch.